Et atom består af 3 små ting, som er protoner, neutroner og elektroner. Elektroner bærer en negativ ladning, og protoner bærer en positiv ladning. En kemisk sammensætning af atomer kaldes en kemisk forbindelse. Hvorfor hedder det et atom? Ordet atom stammer fra det græske ord atomos, som betyder udeleligt. Det var den græske filosof Demokritos, som kom på ideen, at verden måtte være lavet af en udelelig genstand. Altså, hvis man blev ved med at slå på en sten, så ville man på et tidspunkt nå til et stykke, som ikke kan deles mere. Navnet atom blev derfor brugt, da man opdagede den partikel, alle grundstoffer var lavet af, og derfor troede man, det var udeleligt. Men senere fandt man ud af, at det faktisk bestod af mindre partikler. Men man siger, at et atom er den mindste del af et grundstof, man kan have, da hvis man deler det, vil det blive til noget andet i stedet for 2 mindre portioner af et grundstof. For eksempel ville man snarere få 2 iltatomer end bare svovl, hvis man deler et svovlatom. Hvad består det af? Et atom består af en kerne, hvor i der er neutroner og protoner. Derudover er der 3 skaller, hvor elektronerne kredser om kernen. Elektronerne er negativt ladet, og protonerne er positivt ladet, og neutronerne er neutrale. Protoner og neutroner befinder sig som sagt inde i kernen, og elektronerne kredser om kernen i 3 skaller, ligesom planeterne kredser om solen. Det var Ernest Rutherford, som fandt ud af, at protonerne er samlet i en kerne. Denne kerne er meget lille i forhold til resten af atomet, men alligevel er det her, at hele atomets masse er koncentreret. Fysikeren Niels Bohr fandt ud af, at elektronerne kan springe fra skal til skal. Dette kaldes kvantespring. Her vises Bohrs atommodel for brint. En elektron kredser om kernen. Elektronen rammes af en lyskilde, som giver den energi og får den til at ryge op i en højere bane. Elektronen mister energi og ryger ned i en lavere bane. Elektronen rammes igen af en lyspartikel, som giver den endnu mere energi, og den kommer op i et højere lag. Den mister energien og ryger tilbage. Det samme sker igen. Når elektronen mister sin energi, ryger den altid tilbage til sin oprindelige skal. Her ses opbygningen af et atom. De 3 skaller ligger uden om kernen, og protoner ligger sammen med neutroner inde i kernen. Elektronerne kredser så i de forskellige skaller. Nu vil jeg snakke om, hvor det kommer fra. Først vil jeg så sige, at kernen består jo af en proton og en neutron, og de består hver især af mindre dele, som hedder kvarker. Kvarker er partikler, der er mindre end elementarpartikler og er i stand til at have en tredjedel ladning, i stedet for elementarpartikler, som kun kan have en hel ladning. Som I kan se, så består en proton af 2 up-kvarker og 1 down-kvark, hvorimod en neutron består af 2 down-kvarker og 1 up-kvark. Jeg vil ikke lige gå i dybden med navnene, bare tage mig på ordet. Disse kvarker hænger sammen, som I kan se, ved hjælp af disse her bølgestreger. Bølgestregerne er en gluon, altså en partikel-bølge, som står for den stærke kernekraft, som den hedder, og er i stand til at holde nukleonerne sammen. Når protoner bliver holdt sammen med neutroner i kernen, er det et produkt af den svage kernekraft. Men hvor kommer det hele fra? Hvis vi starter fra universets start, hvilket er meget belejligt, så kommer det fra, at der til at starte med kun var energi overalt. Denne energi havde ikke nogen masse eller form, indtil den begyndte at, i gåseøjne, kondensere og blive til partikler, som I kan se her på billedet.
Til at starte med fik vi de nævnte kvarker, som satte sig sammen ved hjælp af gluoner. De blev så sat sammen i de her trepar her og fik hver en ladning. Det er sådan, at protoner og neutroner kom til at blive, og elektroner dannedes på en anden vis. De første atomer, der var i universet, var de mest simple atomer, nemlig hydrogen. De er det mest simple, da de kun består af to partikler, en proton og en elektron. Protonen hedder som den gør, fordi den er positivt lavet, hvorimod elektronen hedder som den gør, på grund af at den sådan er opkaldt efter en fysiker, der opdagede den. Men den har, som du nok kan regne ud, en negativ ladning, og derfor så hænger de sammen på grund af elektromagnetisme. Disse tusinder og tusinder af brintatomer svævede hvileløst rundt ud i universet, indtil de ved tyngdekraftens kraft klumpede sig sammen til større grupper. Jo flere partikler der kom i en gruppe, jo mere massiv var kraften, der pressede dem sammen, og de begyndte at gnide op mod hinanden og skabe varme. Varme er egentlig bare en måde at måle, hvor hurtigt partikler bevæger sig. Deraf kom de varmeste steder i vores univers, dem som vi kalder stjerner. Stjerner er egentlig store fusionsfabrikker. Og hvad er fusion egentlig? Det er en vital del af at forstå, hvorfor vi ikke kun har hydrogenatomer i vores univers. Fusion er det, der sker, når partikler gnider sig op ad hinanden med så ekstrem kraft, at kernerne og elektronerne river sig fra hinanden. Her til højre på billedet kan vi se 4 kerner fra heliumatomer, som danner sammen for at blive til heliumatomer. Det skaber så en overflod energi, blandt andet ved at nogle af protonerne bliver lavet om til neutroner. Det er en længere og kompliceret proces, som jeg ikke rigtig vil forklare om nu, da det ikke er en del af vores forløbsplan. Det er godt nok en meget kort forklaring af fusionen, men denne proces gentager sig gang på gang med tungere og tungere stoffer, og resulterer til at for eksempel det her originale hydrogen ender med at blive til jern inde i stjernerne. Og man mener, at alle grundstoffer, som universet gør os op af, er lavet ind i sådan nogle stjerner her, udover hydrogen, som er de eneste, som blev skabt ved universets skabelse. Hvad kan det så bruges til? Vi har jo lært i kemi, at det kan bruges til kemiske forbindelser, da det jo er byggesten for alle grundstoffer, så kan vi jo bygge alle grundstoffer af det. Men for at vende tilbage til den energi, man kan få ud af et enkelt atom, så er det taget os cirka 50 år at finde ud af præcis, hvordan det fungerer. Og i dag er vi næsten i stand til at få den optimale mængde energi ud af hvert enkelt atom. Det gør man for eksempel i atomkraftværker, hvor man i gåseøjne splitter atomet for at få energi ud af det. Det kan blandt andet ske ved, at man for eksempel tager og putter en gruppe neutroner ind i noget beriget uran, for at skabe en kædereaktion af kernespaltninger, som så skaber energi per kernespaltning. Altså at du sætter en neutron ind, den skubber så en neutron ud i den anden kerne, som så skubber neutroner ud i tredje kerne osv. osv. Og hvis det ikke bliver kontrolleret, kan det skabe rigtig meget varme meget hurtigt, hvilket er basen for atombomben. Men i atomreaktorer, der bruger man ting som store vandkar for at køle den ned og kontrollere processen, så man kan få det maksimale energi ud af den, uden at den ligesom nedsmelter og brænder hele verden til døde. I Chernobyl skete der noget lignende for nogle år siden.